Tøver du med at bestille en Luba 3, så er denne video lige noget for dig. Jeg vil give dig min mening og dele min erfaring efter 2 måneders brug. Vi gennemgår alle styrker og svagheder ved Luba 3, og vi ser også på, om man i fremtiden skal betale et abonnement. Jeg har haft mulighed for at teste Luba 3, men også alle de tidligere modeller, hvilket giver mig nok erfaring til at kunne sige, om denne robotplændeklipper virkelig er den bedste, eller om man bør holde sig fra den. Inden vi starter, finder du et link i beskrivelsen med mulighed for at få 50 euro rabat, ca. 375 kroner. Som du sikkert ved, positionerer robotten sig ved hjælp af LiDAR, som måler afstanden til forhindringer, men også via kamera og NetRTK, altså robottens 4G-forbindelse, som er gratis i 3 år. 4G giver en endnu bedre præcision. Denne robot har 4-hjulstræk og er perfekt til svære haver. Jeg har testet den på hældninger op til 80%, hvilket er maksimum, og ved 70% klarer den sig rigtig godt. Den kan glide lidt, hvis jorden er meget tør, men op ad bakke er den virkelig imponerende. Den undgår også forhindringer som træer. Hvis du har hundelegetøj eller bolde i haven, kører den uden problemer udenom den. Klippehøjden kan indstilles automatisk via Mamotion-appen fra 2,5 cm til 7 cm. Noget særligt interessant er de kraftige klippemotorer. 165 watt per motor på 3000 og 5000 versionerne. Det gør den rigtig god om foråret, når græsset er tæt og vokser hurtigt. 1500-versionen er lidt mindre kraftig, men stadig fuldt tilstrækkelig. Der findes 4 modeller: 1500, 3000, 5000 og 10.000 kvadratmeter. Man kan oprette flere zoner afhængig af modellen. Noget jeg virkelig godt kan lide ved denne model er lyset, som gør det muligt at klippe, når det er lidt mørkt eller endda om natten. Meget praktisk, især på store arealer og når dagene er korte. De forreste støddæmpere gør, at den tilpasser sig ujævnt terræn. Hvis din have ikke er helt plan, er den et rigtig godt valg. 2 klippedæk giver en klippebredde på 40 cm, hvilket gør arbejdet hurtigere. Inden vi ser på ulemperne, lad os først kigge på fordelene. Hver klinge har 4 skærekanter, så en klinge holder som regel hele sæsonen. Reservedele er nemme at finde online. Robotten bliver løbende forbedret. Mamotion laver regelmæssige opdateringer. Man kan vælge mellem 3 hastigheder: langsom, medium og hurtig. For eksempel om foråret kan man bruge hurtig tilstand. Den bruger mere batteri, men klipper meget bedre. Batteriet er på 15 ampere-timer, 5000, 12 ampere-timer, 3000, 9,4 ampere-timer, 1500. Man kan indstille den til at genoptage arbejdet ved 80% batteri. Robotten er vandtæt, IPX6, men brug ikke en højtryksrenser. En let vandstråle er nok. Du behøver ikke wifi i hele haven. Med 4G kan du styre robotten på afstand og få videofeedback. Vær opmærksom på, at den kan beskadige græsset lidt ved vending, hvis jorden er meget våd, især om vinteren. Den har også en regnsensor og en kraftigere AI-chip til forhindringsgenkendelse. Jeg testede den uden 4G, kun med LiDAR og kamera. Præcisionen var stadig meget god, omkring 10 cm. Robotten klippede næsten halvdelen af området, og resultatet var meget rent. Man kan se nogle små områder, der ikke er klippet, men jeg synes resultatet er rigtig godt. Jeg testede den igen for en uge siden uden 4G, og resultatet er nu perfekt efter den seneste opdatering. Her er billederne. Med hensyn til abonnement, efter 3 år kan man vælge 4G til ca. 50 euro om året, ca. 375 kroner, eller billigere, kortere abonnementer. En ulempe er adgangen til batteriet. Man skal i øjeblikket skille robotten ad, men Mamotion arbejder på det. Ellers er byggekvaliteten rigtig god. Jeg har aldrig været skuffet over tidligere modeller, og denne er heller ingen undtagelse. Den er meget præcis og egner sig til både store og krævende haver. Hvis du har mange træer, og RTK fungerer dårligt, er denne robot perfekt. Med god 4G-dækning er den endnu bedre. Til svære haver anbefaler jeg den klart. Hvis dit budget er mindre, findes der også Luba 2, som er meget lignende, men billigere. Du finder alle detaljer og linket i beskrivelsen. Ved at bruge linket støtter du mit arbejde uden ekstra omkostninger for dig. Jeg svarer hurtigt, som regel samme dag. Vi ses næste gang, og jeg ønsker dig en rigtig god dag.